Jeg har været så heldig at få lov til at prøve kræfter med Fat Sharks nye titel, som hedder Warhammer End Times Vermintide. Jeg vil bare kalde det Vermintide, for resten af den her video, så jeg ikke behøver at sige hele det lange navn, hver gang jeg refererer til spillet. Så hvad er Vermintide? Vermintide er nemmest at forklare ved at tænke på Left 4 Dead. Left 4 Dead er et spil, som rigtig mange mennesker har spillet, og kort sagt, så er det et hårdt shooter co-op spil. Det vil sige, at man skal overleve en masse hordes, en masse waves af fjender, der kommer mod dig, og til sidst nå til et eller andet objective, som gør, at du har klaret banen. Det her, det er den første skærm, som jeg blev mødt af, da jeg startede betaen. Det her har været en meget lukket beta, og spillet det kom ud den 23. oktober. Så den her meget lukkede beta har også været en meget lille indblik i, hvad spillet kommer til at indeholde, og hvad det har at byde på, når det engang er ude. Så vi har altså kun de her fem karakterer at vælge imellem. Jeg ved ikke om lige præcis karaktererne, om der kommer til at være flere af dem, når spillet kommer ud, men jeg ved, der kommer til at være mange flere baner, end der er lige nu. Så lad os lige hurtigt se på den her skærm. Det er altså Hero Selection Screen, så det er her, vi vælger vores kriger til at kæmpe, som vi skal bruge til at kæmpe imod de her bølger af fjender, der kommer imod os. Så vi har en Witch Hunter, vi har en Waywatcher, vi har en Dwarf Ranger, og vi har en Bright Wizard og en Empire Soldier. Kort fortalt, så vil jeg sige, at Witch Hunteren og Empire Soldieren er dine to warriors, dine to warrior-typer. Din Dwarf Ranger er din tank-type. Du har din Ranger, som er Waywatcheren. Så har vi vores Bright Wizard, som er vores Mage-type, altså det her alt damage'en ligger, det her det største delen af damage'en i hvert fald ligger, en masse AoE spells osv. osv. Det er egentlig også den klasse, jeg gerne vil vise jer, for det er den klasse, der har den mest spændende mekanik, spilmekanik, som jeg gerne vil forklare og vise jer i den her video. Efter man har valgt sin karakter, så kommer man altså ind i den her lobby. Det er her alt pregame, det foregår. Lidt ligesom optakten til en fodboldkamp, så kan man altså her gøre sig klar, finde det bedste udstyr. Man kan crafte våben og så videre. Der er et meget simpelt crafting system, som vi kommer ind på senere i videoen i spillet. Men til at starte med, så lad os bare prøve at kigge på mappet. Så som sagt før, så kommer der til at være mange flere baner, når spillet engang kommer ud. Jeg synes at have læst, at der kommer 13 baner i det hele, når spillet udkommer, og sikkert også flere. Jo, senere vi kommer hen i udviklingsfasen af spillet. Men når det kommer ud, så mener jeg, at det var 11 eller 13 baner, der kom ud. I betaen, i den her meget lukkede beta, der var tre forskellige maps at vælge imellem. Og det er Manda Ramparts, det er The Horn of Magnus, og det er Engines of War. Hver af de her baner kan spilles på fem forskellige sværhedsgrader. Man starter kun med at have adgang til Easy, Normal og Hard. Når man har klaret Hard, så kan man spille på Nightmare. Når man har klaret Nightmare, så kan man spille på Cataclysm. Som I kan se, jeg ikke har unlocket endnu. Det er fordi, jeg endnu ikke har prøvet at klare noget på Nightmare. Spillet er ret svært. Spillet er faktisk ret så svært. Det kræver virkelig en masse holdtaktik, en masse samspil og en masse kommunikation for at kunne klare en Nightmare-bane. Men skal vi ikke bare til at starte med hoppe ind i min match? Jeg tager den på normal til at starte med, bare for at jeg ikke dør og ligner en komplet ubrugelig computerspiller. Det er der ikke nogen grund til. Så lad os prøve at hoppe ind i det. Og lige nu leder vi altså efter en match. Det vil jeg faktisk lige stoppe med det samme. Problemet i spillet i betaen i hvert fald har været, at der har været rigtig mange networking issues. Altså der har været rigtig mange problemer med lag og med delay og det ene og det andet. Så jeg vil faktisk hellere selv hoste matchen, så får jeg den bedste oplevelse af spillet. Og så må vi se, om der er andre, der joiner. Og hvis de joiner og har en dårlig oplevelse, så kan de altså leave. Og så er der heldigvis nogle rigtig, rigtig kloge bots med en rigtig, rigtig god AI, som nok skal hjælpe mig om at komme igennem den her mission. Vi sætter dem bare private og spiller med bots. Det fungerer egentlig rigtig, rigtig godt. Botsene er faktisk overraskende kloge i det her spil, og de er overraskende hjælpsomme i det her spil. Du vil faktisk gerne have bots på dit hold, da de ikke kan lave lige så mange fejl, som ellers andre spillere kan. Når spillet bygger så meget på kommunikation og taktikker, og du ikke rigtig har en anden måde at kommunikere med dine medspillere på end chatten, som er meget ineffektiv at bruge i kampens hede, så vil man faktisk gerne bare have bots.
De følger efter dig, de render ikke frem, uden at du ikke har gjort det selv, og så videre, og så videre. Okay, så hvordan fungerer karaktererne? Karaktererne fungerer på den måde, at alle karaktererne har to våben. Lad os lige se, hvad for nogle våben har en witch, eller en bright wizard, som vi er lige nu. Vi har et svær, men vores primære våben, vil jeg jo nok sige, er vores tryllestav, eller vores, i hvert fald vores wizard staff her. Hvert våben har to muligheder for attacks, eller i hvert fald to funktioner. Den her Wizard's Staff har et normalt skud her, som er et lidt pew-pew skud. Ikke så meget power på. Laver en god mængde damage i forhold til mange af de andre karakterers normale angreb. Men vi har også højre klik, som altså tager lidt længere tid, men laver den her store kugle af ild, som vi så kan kaste, som eksploderer og har noget større AOE. Så her har vi vores første kig på, hvem modstanderne er, hvad fjenderne går på. Og desværre, jeg siger desværre, men mener jeg det? Det ved jeg faktisk ikke helt. Desværre, lad os bare sige desværre, er der kun én race af fjender. Alle sammen af de her rotter, de hedder Skaven i Warhammer-universet, Warhammer 40.000-universet. Og det er altså dem, du skal kæmpe imod. Så I kan se, at jeg tager damage. Jeg begynder også simpelthen at brænde, og det var den her mekanik, den her spilmekanik, som jeg gerne vil vise jer. Som er lidt anderledes fra alle de andre karakterer. Den findes simpelthen kun på den her Bright Wizard. Det er sådan så, at Rangeren har ammunition. Dwarf Rangeren har ammunition. Alle de andre classes har ammunition, men hvordan kan man give... Hvordan kan man give en Wizard ammunition? Det vil ikke rigtig være... Realistisk er måske et forkert svar, ord at bruge, men I forstår, hvad jeg mener. Det vil ikke rigtig give mening at give en Bright Wizard ammunition som pile eller den slags. Så man har simpelthen lavet den her mekanik, som gør, at Bright Wizarden overopheder og begynder at brænde. Og hvis I følger den her halvmåne af en pil, som bliver mere og mere opfyldt og bliver mere og mere rød, så betyder den altså, hvor meget overophedet jeg er. Jeg kan holde R inde for at vente, for at simpelthen at køle ned hurtigere, men det gør også, at jeg bevæger mig utrolig langsomt, og det gør også, at jeg ikke kan skyde imens. Ellers så køler man også ned automatisk, så længe man ikke bruger sin højre eller venstre skud, eller så længe man bruger sit sværd. Det er en meget klog måde at løse hele det her ammunition problem på. I kan se, at jeg er meget lav på liv lige nu. Hvad gør man, når man er lav på liv? Der er simpelthen healing items rundt omkring på banerne. Der er flere forskellige slags items. Der er healing items, der er potions, og der er bomber. Det er de tre forskellige slags items, der er i spillet. Og jeg kommer simpelthen til at overophede mig selv for meget nu. Men det er også en fin mulighed for at vise jer, hvordan at hele down-systemet foregår. Det er sådan så, at når du løber tør for liv, så dør du ikke. Du bliver simpelthen bare downet. Det vil sige, at du kommer i down-state, hvor du kan blive reddet. Hvis din medhjælper altså har mulighed for det, så kan de komme hen til dig. Hold EN, og på den måde kan du blive reddet fra at dø fuldstændigt. Der er selvfølgelig en time limit på, hvor lang tid at din medhjælper har på at redde dig. Hvis du dør fuldstændig, så er det heller ikke sådan, at du skal forlade spillet og finde et nyt. Det er bare sådan, så at du bliver simpelthen fanget af de her rotter, og du skal befries længere hen på mappet. Altså på et senere tidspunkt skal du befries, så du skal vente på, at dine medspillere de når til det punkt. Så nu synes jeg godt nok, at jeg har været meget hen over mange af tingene i spillet på en meget kort periode. Vi mangler at snakke lidt om, hvad for nogle fjender der er. Fjenderne er som sagt kun af én race, det er de her rotter, de her Skaven fra Warhammer 40.000-universet. Er det den eneste slags, der er? Er der kun de her basic rotter? Og nej, det er der selvfølgelig ikke. De her basic rotter, dem der er flest af, det er dine bønder, det er dem, du kommer til at blive overfaldet af allermest, og de er egentlig kun farlige, når der er mange af dem. Hvad er der ellers? Der er nogle... Rotter i rustning. Rotter i rustning er rigtig farlige. De kan sagtens dræbe dig en on en. Altså, du skal nok lade være med at angribe sådan en alene. Hvad er der ellers?
Det her, det er altså en af de her rustningrotter, jeg snakkede om, som ligner lidt en romersk kriger i rotteform. Lyd er faktisk også en okay stor del af spillet. En okay stor del af taktikkerne i hvert fald i spillet. Der er rigtig mange lydindikationer på, hvad for en slags speciel fjende, der er på vej hen imod dig. Du kan høre, om det er en rat orker, du kan høre, om det er en rustning, patrol, om det er en assassin, der er på vej, osv. osv. Det kan jeg egentlig godt lide. Jeg synes, det er en god idé at gøre lyden til en del af spilmekanikkerne. Altså, det er simpelthen en fordel at have lyd på. Og det synes jeg er en rigtig god ting. Det er sådan, så banerne de er delt op på den måde, at de har en main objective, som du skal klare på et eller andet tidspunkt, som gør, at du ikke kan komme videre i banen, før du har klaret den her objective. Resten af banen plejer bare at være dræb rotter, kom videre, dræb rotter, kom videre, dræb rotter, kom videre. Og så er der en main objective. Her skal vi altså smadre eller ødelægge de her fire anchor points. De her fire anchor points holder en gigant klokke op, som rotterne altså bruger til at få en fordel i den her store krig mellem os, menneskene og rotterne. Man kan sige, at den største forskel på klasserne er altså de enkelte spillers præferencer til, hvad de kan lide at spille. I stedet for, at du er tvunget til at have et bestemt party, så er du mere bare tvunget til at tage den klasse, som du har det sjovest med. Og det her, det er simpelthen enden af banen. Vi lukker vognen og flygter i den, efter at have klaret det her objective. Det var en meget enjoyable session, så lad os bare rate den 5 ud af 5. Så kommer vi altså til loot-systemet. Loot-systemet foregår på den måde, at alt efter hvor godt du har klaret et map, hvor svært det er, hvor langt det er, jo bedre terninger får du. Det er sådan så, at en terning har 6 sider. Standardterningen har kun en succesratio på 2, det vil sige, at der kun 2 af siderne, der faktisk kan give dig et item. 3 af siderne, 4 af siderne, 6 af siderne, og så videre, du ved. Så vi fik kun de dårlige terninger. Alle vores 7 terninger er de dårlige terninger, det vil sige, at vi har en meget lille chance for at få noget. Så ryger man op på den her liste herover i højre side, som så bestemmer, hvad for et niveau, hvad for en klasse af items, hvad for en kvalitet af items du får. Jo højere kvalitet, jo flere effekter har de på sig, som så gør, at våbnet er bedre. Fat Shark, som er udvikleren af spillet, har sørget for, at lige meget hvor mange timer du har brugt på spillet, kan du altid være sammen med en af dine venner, som har brugt rigtig mange timer på spillet, og ikke føle dig som om, at du er meget langt bagud. Det vil sige, at der er ikke rigtig nogen af våbnene, der er svært overpowered. Der er ikke rigtig nogen af våbnene, der er meget, meget, meget bedre end de andre. Det er sådan så, at hver tier, hver kvalitet, hver højere kvalitet af et item, gør simpelthen bare, at det item har flere effekter. Lad mig vise jer nogle eksempler. På min Waywatcher har jeg den her grønne bue. Den grønne bue har en effekt. Den har den her Bloodlust, hvor der er 5% chance for, at jeg får 10 liv igen, når jeg dræber en fjende. Jeg har et orange item. Lad mig vise jer, hvordan at de her tiers faktisk foregår. Hvis vi ser hernede i bunden, så har vi Plentiful, som er det lowest tier item. Så har vi Common, som er de grønne, som jeg lige viste, som har en effekt, som er Common, som er det anden laveste tier item. Så har vi Rare, som har 2 effekter, og Exotic, som har hele 3 effekter. Så som I nok så har jeg altså på min Waywatcher en orange bue. Min orange bue har 3 effekter. 3 rigtig gode effekter endda. Vi har Decreases the Spread of the Weapon med 40%. Vi har, at der er 15% chance for at få 10 liv, når vi dræber en fjende. Altså 10% mere chance for, end jeg har på min grønne bue, som jeg har på lige nu. Og så har vi, at der er 15% chance for at få mit ammunition fyldt op igen, når jeg dræber en fjende. Som også er rigtig godt. Men hvorfor bruger jeg så ikke det her våben? Det er sådan så, at de her traits, de her effekter, de skal unlockes. De unlockes på den her forge.
Der er det her upgrade-system, som du faktisk bruger til at unlock de her trades, som vi lige snakker om. Hvis jeg putter den her, og jeg gerne vil unlocke en af de her trades på et orange items, så vil det sige, at jeg skal bruge en af den lavere tier krystal, for at kunne unlocke en af de her tiers. Hvordan får man så de her krystaller, tænker du nok? De her krystaller får man ved at salvage, altså ved at smadre et våben. Hvis du smadrer et grønt item, så får du en grøn gem. Hvis du smadrer et blåt item, så får du en blå gem. Det vil sige, at det er faktisk rigtig svært at farme sig op til at kunne bruge et exotic våben. Det vil i hvert fald tage noget tid. Hvad kan man ellers i crafting-systemet? Du kan fuse. Hvis du har 5 items af samme tier, så kan du fuse det sammen til et højere tier item. Det er faktisk sådan, at jeg har fået min bue. På nuværende tidspunkt er der faktisk ikke så meget mere at sige om spillet. Jeg har sikkert snakket alt for meget, og det er blevet alt for specifikt og alt for avanceret, fordi at det er et beta-produkt, så vi ved ikke engang, om der er nogle af de her ting, der gælder, når spillet kommer ud. I skal altså ikke tage det her som en anmeldelse, I skal ikke tage det her som en guide til, om spillet er godt eller ej. På nuværende tidspunkt ser det ud som om, at de er på rette vej til noget, der kunne være rigtig godt. Der er rigtig mange ting, der stadig mangler. Crafting-systemet og item-systemet er stadig meget løst, og det mangler stadig en masse forskellige items, som du kan få. Men allerede på nuværende tidspunkt ser det i hvert fald lyst ud. Jeg er lidt bange for, at de ikke når at få løst de her netværksproblemer, som der har været i betaen. Men det må vi så se, når spillet kommer ud. Det var alt for mig, og det var alt for Warhammer, End of Times, Vermintide. Jeg håber, I vil se med igen en anden gang, når vi kigger på et nyt spil. Ha' en god dag derude.